ikke andet mystisk, vi er her i Holbæk. Sneen daler ganske vist, men hvor julemarkedet er, det ved vi ikke. Hvordan kan vi komme der? Er det lykkedes at få den første kop kaffe? Naturligvis gratis. Og vi skal op på 10. Vi skal op på 10. Hvor er julemarkedet, det ved vi ikke endnu. Nu er juletoget der igen, men hvordan kommer vi med det juletog? Og hvor er julemanden? Det hele er meget mystisk. Nej, jeg tror toget er lige der. Christian undersøger, om vi kan køre med. Men hvor er julemanden? Det har vi stadigvæk ikke fundet ud af. Og pigerne har ikke varm gløgg i hånden til far. Kan man bare køre med? Hvad med billet? Skal vi have billet? Vi er blevet vildt gratis. Jamen sådan der. Hvad med pigerne? Skal jeg sige noget? Jeg har set julemanden. Det er jo til at tage lang tid. Men nu smutter han. Nu går han. Mange ønsker. Nu kommer han. Nu kommer han. Nu kommer han. Skal... Nå, den duer ikke. Vi skal have flere med. Der er masser af kunder. Juletog! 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 Så kører det. Kom så. Så. Den anden chauffør ligner også lidt en julemand. Ja, det er godt. Det er storbror, der er Ja, nu kører vi. Ej, jeg synes, julemand. Sidste år postkasse, faktisk var blå. Se, der er julemand. Ja, ja, og mor og Helle der, de er i gang med kaffe og varm chokolade. Hvad kan vi se her? Det er forbudt at rejse sådan en tur. Ja. Ved vi, om vi har taget den rigtige? Hvor kører den hen? Fotur. Fotur. Sådan. Hej. Ja, der var nogen, der skulle af. De vil ikke hele vejen til Vipperød. For hvis vi kommer hele vejen til Vipperød, så får vi i hvert fald røde næser. Men vi skal tilbage til julemanden også, ikke? Og gløgg og æbleskiver eller et eller andet. Ja, gløgg og æbleskiver. Se, nu kommer vi forbi skøjtebanen. Og der skal vi jo se Christian på glatis. Lige nu er vi i gang med langsiden, topfarten. Is derpå. Det er fuldstændig is til. Der er et kæmpe juletræ der. Det har vi da ikke set før. Nu skal vi lige prøve at finde julemanden. Hvor skal vi hen? Nu kører vi der nu. Hvor? Og så kører vi tilbage. Nå, så er vi ikke hjemme endnu. Husk at være stille, sådan så vi kan høre, om der er nisser eller julemænd på lur. Julestemning indenfor. Så var der jo iPods og julemænd. Er du sindssygt en kæmpe slikbutik? Oh yeah! Den skal vi ind i. Jeg kan nu det er kun et helt det der kæmpe bygning af en helt stor slikbutik. Der er bjerge og slik. Jeg kan ikke nå flere! Kør på! Så er det ved at være sidste tur i juletoget. Senere bliver det en tur i julekanen, det er noget andet.
Og så skal vi op til mor, lillemor og se, om vi kan finde julemanden. Og vi skal i slikbutikken, og vi skal have... Jeg skal ind og kigge i den butik. Julesvitter. Åh, ja. Julefrokost. Se, det er et juletræ. Det ser ud som om julemanden stadig er der. Det er altså meget hyggeligt, sådan en juletog der. Så nærmer de sig julemanden. Det er sgu. Ja, sådan skal det være. Hva? Er I ude at købe toget? Ja. Kører den ordentligt? Ja, det var bedre. Det skal vi lige have efter, når vi gør. Ikke? Så kan I, altså det her, det er jo ikke fredagsslik. Det er heller ikke lørdagsslik. I dag, der kalder jeg det bare juleslik. Sådan. Hva? Kunne I tænke noget af det? Hva? Ja. Ja, det er helt okay. Ja, så kan man sidde herinde. Hvis vi skriver en ønskeseddel til julemanden, så kan vi vinde 150 kroner. Hvis der er juletoget. Er du ude at køre juletoget til Vestland? Kører han med toget nu? Ind til julemanden, Christian. Åh ja, det var dem der, du så. Se lige nogle jule... Ej, anden er også meget god med skydeskive på. Dem skal vi ind og kigge på. Ind med os i butikken. Sidste mand lukker og slukker. Se en julemand. Og det var ham, jeg mente. Ho, ho, ho! Og den er ret flot. Aha. Pas dog på julemanden, Stelly. Ho, vi havde da også sådan en derhjemme. Så så vi jo. Den er sgu meget god, den der. Så kan man da have lidt drikkevand. Helle, der er juletræer over det hele! Det er et kæmpe julemarked. Verdens største slikbutik. Skynd dig ind, Stanley. Du må ikke have slik. Hvad? Det er jo et paradis af slik. Så er vi på vej til... Street food her i Holbæk. Holbæk julemarked. Det var en kæmpe succes. Juletog og slik og butikker. Men ingen musik overhovedet. Og det kan godt komme til at trække alvorligt ned. Og ikke nok snaps i gløggen. Ingen snaps i gløggen. Øv. Hvis konerne er ude og handle, og mændene bliver væk, så er det altså her, vi mødes, mænd. Så er det her, vi mødes. Vi skal lige have Helle med. Hun bliver bare efterladt på perronen. Christian! Jeg kan høre julemusik for første gang i baggrunden. Helle, der er julemusik. Husk, den, der peger på dig med lakridspipen, har altid ret. Så ser man nemlig sådan lidt mere klog ud. Egne med drikkevarer skal I drikke ud nu. Ja, så blev det lige der gratis wifi og alt muligt. Det var lige noget for William.
Og små drivhuse, vi kan sidde i. Oh yeah. Hanna. Og vi får varmen her. Det er et... Det var godt, vi tog på streetfood. Ja, nu får os. Hov, der var en, der bippede. Det er vores. Luna. Hvad gør vi? Husk ham, der peger med lakridspiben altid ret. Og det ligner sgu da, du har pite i munden. Så blev det alligevel jul. Han har en fest med den der tynde der. Jamen det er jo det nye, du har lært. At administrere og håndtere. Det er ildmagien, vi ser i sin egen skabelse. Se, hvordan troldmanden fuldstændig kontrollerer magien. Ilden bliver ved med at brænde. Luna, ikke kaste for meget sne på mor og Helle. Ikke for meget. Nej! Du lovede ikke. Prøv at se, det ser sejt. Prøv at kaste igen på. Prøv at se, Helle. Så ligner det nærmest en skudhul. Men nu har mor lidt bekendtgjort, at hun er med i snibboldskampen. Oh no! Hvad nu? Åh, det er det sidste varme, I kan få, inden vi går. Det var julemarkedet i Holbæk. Ja, man kan jo træne på mange måder i dag, men man kan også give dem en tur i forlystelsen. Her er flyvende baby. Eller flyvende barn. Så ved vi sgu, hvor han er.